Velkommen til en ny episode af Der Køres. Endnu en gang er vi samlet. PDB, Niklas V, Morten D. Det er faktisk sjovt, for jeg hedder Morten Dahl Risgaard. Det vidste I nok ikke derude. Og yours truly, Morten N.P. Undskyld, hvad? Hedder du Morten? Dahl Risgaard, han hedder Morten Dahl Risgaard. Nå, okay, nu med. Han hedder Morten Dahl Risgaard. Det ved jeg ikke, var det en hemmelighed? Nej, nej, men åben PDB, jeg vidste ikke. Hedder du Morten? Ja. Altså, jeg var sikker på, at du vidste det her. Han hedder Morten Dahl Risgaard. Lyder som en, der ved det her. Altså. Ej, du ligner ikke, heller ikke en. Okay, så ja, ja. Der fik vi dagens åbner. Nå. Jamen, altså, vi har snakket om det før i podcasten. Nej, jamen, prøv lige her. Jeg tror bare, altså, aldrig, Peter, der... Frederik hedder Lade Karl, altså. Ja, men, men Morten, det er et fornavn, altså. Ja, det er underligt. Ja. Hedder du Morten Dahl? Jeg hedder Morten Dahl. Fun fact. Jeg fandt jo... Mig og Daniel, vi havde jo kun kendt hinanden et års tid, inden vi gik i gang med at lave... inden vi gik i gang med at lave DN. Og der skal vi jo op... Det hedder jo MN. Det er jo MN. Falsk markedsføring, I kører der, vil jeg bare sige det. Men der skal vi jo oprette virksomhed sammen. Ja, tak. Og vi skal have et erhvervskonto og så videre. Og så, de skal jo have fulde navn. Altså ikke, der alt skal med, ikke? Og så der kommer de der breve fra Erhvervsstyrelsen og Skat nogle gange. Så er sådan... Og de bliver leveret hjemme med mig, fordi det er min adresse, der står på. Så er sådan... Morten Dahl... Gud... Og så opdagede jeg der nemlig, så var jeg sådan... What the fuck, dude? Det var aldrig sagt. Ja, yeah, what the fuck, dude? Nå, jeg opdagede det, da vi skulle til Spanien ned til konference sammen med Christian Simonsen. Var det over flyveradion? Nej. Er der ikke Morten Daniel Riesgaard. Jeg skulle købe flybilletter til os. Ja. Og så hver gang der kommer en pakke fra Bodylab ude i Norge, så står der Morten Daniel Riesgaard på den. Og så siger folk altid, Morten, du har fået en pakke. Så siger jeg, nej, der står Morten Daniel Riesgaard. Hedder han Morten? Og så ser de ud, ligesom Peter gør i ansigtet lige nu. Wow. Skal vi have, altså det er ikke sikkert, det kan være med i episoden, måske ikke har fortalt det virkelig mange gange det her, ikke? Det er jo virkelig en ongoing ting. Også i gymnasiet, der er jo sådan, når de sagde Morten, så reagerede jeg jo ikke, fordi det har aldrig været noget, jeg er blevet kaldt. Jeg hedder Morten Daniel Risgaard, men det er sådan en familieting. Min mor hed Edith Penina Risgaard, det var Penina, hun brugte. Min far, John Thomas Jensen, og det er Thomas, han bruger. Okay. I don't know why. Jeg har en tibollefar, der hedder Morten, og derfor skulle mit navn skulle være ligesom hans. De kunne have kaldt mig Daniel Morten Risgaard. Det gjorde de ikke. De valgte at tage det til fornavnet. Det har været et bøvl hele mit liv. Altså, hvem men, er du, dude? What is this? Og det er så mærkeligt, fordi det er ikke sådan, jeg selv har valgt at sige, nej, jeg vil hellere hedde mit mellemnavn. Det er sådan, jeg har altid blevet kaldt Daniel. Også min mor. Så det er sådan, så hedder jeg Daniel. Men er det noget, man gjorde i gamle dage, der var man jo kaldt på efternavnet også. Det er sådan, det er her Mortensen, eller her... Du ved, Christensen eller sådan noget. Der sagde man aldrig fornavn, jo. Det kan sagtens være. Er det sådan en gammeldags ting, tror du? Det. Og jeg er virkelig sådan, det er kun fordi, det er lidt sjovt, at så har jeg ikke lige fået det fikset, men jeg overvejer virkelig at få det fikset, for der er for mange, du overvejer for mange gange, jeg skal, det, der er for mange det, gange, jeg simpelthen har det. Det skal du ikke. Der Nej. Kan jo gå noget af dit liv, så at sige. Det er jo det der med, at man får skiftet navn, så lige pludselig hedder du Ulrik, og så... Jeg tænkte ikke at tage en ændring, jeg tænkte bare Daniel Risgaard sted. Nå, I don't know. Altså spice det derop. Ja. Spice det derop. Hvad er det for det? Banana hammock. Banana. men det er så, det er på det punkt. Prøv at se mit kort fra banken. Oh, crap bag. Alle ved godt, jeg hedder Daniel. why don't you call me my full name? Prøv at se, hvad banken crap bag. Morten, du har dem ikke på den her. Altså, jeg har der. Daniel Morten Risgaard. Der står der Daniel Morten Risgaard. Er det ikke sygt? Fordi min bank er sådan, ja, vi ved godt, du hedder Daniel, så nu... Nej! Ja. Nu sender vi lige et kort, hvor der står Daniel. Altså, jeg er fuldstændig i chok. Kan vi ikke få et eller andet, kan vi ikke få dig til numerolog, hvor vi kan få sådan noget Morten Daniel Porsche Risgaard, eller sådan et eller andet? Porsche Risgaard? Altså, et eller andet, gør det endnu videre. Jeg skal hedde Mercedes, ikke? Jo. Mercedes. Eller op. Op? Morten Daniel op Risgaard. Op Risgaard. Åh, ja. Gud. Så skal du altså du have et sjovt efternavn. Vi bliver nødt til at komme... Du hedder Jack, Peter. Nej! Nej, okay. Jagt. Nej, det gør jeg ikke. Nå ja. Jagt? Ja, ligesom en jagt. Altså, jeg hedder GD. Peter Jagt Benson. Det var, fordi der var en af mine klienter, eller bekendte. Det var, da jeg fandt ud af det. Hun sender mig jo et billede af din gamle skole, hvor du så fint hænger på væggen. Nå, på efterskole der. Ja, ja, på efterskolen. Og så sender hun et billede af det her Peter. Så sådan... Yeah. Det ved jeg ikke, men der står et eller andet fucked up imellem hans store navne her. Så men det ligner ham. Så sender jeg det til dig. Det er mig. Hun har simpelthen stødt på Peters gamle skolebillede. Jacked. Du hænger der stadigvæk.
Ja. Hvis det du har selv sat ED på. Ja. Altså, hvis det ikke skulle have heddet Fortis, så skulle det hedde Jack. Ja, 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 Jack. Med E. Oh my god, hvorfor du kaldte det det? Oh my god! Morten, du tager den. Du tager den til det. Peter Jacked. Ja. Morten. Okay, vanvittigt. Jeg føler, jeg skal byde ind med noget nu. Ja. Du hedder bare du hedder ikke noget, gør du det? Nej. Jeg hedder ikke noget. Nej, jeg har sådan et nummer i stedet for i nakken. Det var, jeg blev fundet i sådan en kur, og bare var klippet skaldet med sådan en stregkode i nakken. Så er jeg blevet... Ja. Hvorhenne? Er det der? Du er ude ved et åløb et sted. Så har jeg været i fostercare. Havde nogle psykopatiske træk, men jeg kom efter det, vil jeg sige. Jeg kom efter det. Stoppede med at slå folk ihjel, da jeg var 12, og så parkerede jeg det. Godt. Ja. Yes. I har ikke set høre. I har ikke set Hitman, kan jeg godt høre. Nej, okay, godt. Så er det en lorte reference. Nej, jeg fangede den godt 47. Ja. Jeg begyndte at tænke Stranger Things 11, der jeg troede var den vej. Jeg tænkte sådan Matrix. I har heller ikke lagt mærke til, at der var en Friends reference allerede også. Nej. Hvad? Der blev lige kastet en Friends reference ind tidligere også. Det var fordi det var på engelsk. Jeg tror ikke de kunne forstå det. Nej. Jeg plejer publikum. Hvis I fangede de kastereferencerne her, så ja. Ej, vi klipper vel jeg er ikke psykopat. Det er fuldstændig vanvittig intro, det her. Klipper du? Har du ikke tænkt dig at klippe noget af det her? Jeg skal lige høre, Dal Bertelsen. Ja. Altså, hedder du for grim til TV? Eller altså, er noget her, vi skal vide? Er det fornavn? Anders, er det dit fornavn? Der er nogen, der bliver overrasket over Dal. Altså, det hedder... Jeg hedder jo ikke Anders Dahl Bertelsen. Jeg hedder Anders Dal. Det er jo folk, der ikke kan læse og skrive. Ja, det er sådan altså, nogen som mig. Ja. Altså, der er jo... Dobbelt Dal. Altså, min kæreste Nina, hun hedder jo Nina med to N'er, ikke op? Der er jo folk, vi har kendt i 15 år, der stadigvæk skriver det med den. Ja. Så, det synes jeg. Det er også... Det, du kan jo ikke skrive Nina med et N. Nej. Det er Nina. Nina. Nu filmer jeg over på døren, Morten. Ja. Det er bare, det er nu derovre, Morten. Så det siger du det? Peter, den er helt, han har slet ikke forstået den. Nej, den var god. Nej. Den var meget særlig god. Nå, skal vi komme til dagens emne, eller? Nå. Nina, vi skal snakke glutes. Der er kommet et rigtig, rigtig godt spørgsmål fra en lytter. Jeg har for en måneds tid siden smækket hip thrust på programmet, men har svært ved at få kontakt til mine glutes. Glutes er røvballer. Masser af kontakt til mine hamstrings. Dog, hamstrings, det er baglår. Jeg har prøvet at skifte fodplacering frem og tilbage. Dog ingen succes. God råd til en rookie i glutes afdelingen. Alright. Så, det er jo ikke forfærdelig mange drenge, som har hip thrust på programmet som en stable øvelse. Så nej, derfor det er sådan lidt sådan en det laver vi ikke. Det er den bevægelse, den er det er sådan en pigebevægelse, altså. Ja, helt vildt. Ja. Og det er det jo bare overhovedet ikke. Altså. Det sidder omvendt. Nå. Ja, lidt underligt. Men grundet at der ikke er forfærdelig mange fyre som laver den, så er det også mit indtryk at der er også derfor nogen der godt kan have lidt svært ved både teknikken selvfølgelig, men også det der med at mærke sin glutes, og hvordan man egentlig gør. Og jeg synes egentlig meget naturligt, da der er nogen her, der har lavet et Bowtie-program. Det er jo gjort af en grund. Men sådan, hvorfor er det, at manden her ikke kan mærke sin glutes, når han laver en hip thrust? Vil du? Han havde allerede... Han havde leget lidt med fodplaceringen. Frem og tilbage og sådan lidt forskellige ting. Han mærker det rigtig meget i sin baglår. Altså jeg kan sige, ud fra noget jeg selv oplever med nogle af mine klienter, som er lidt mere... Nu ved jeg ikke, han sagde ikke noget om, hvor lang tid han har trænet eller noget. Vi antager, han har trænet nogle år. Ja, men jeg kan sige... Det er bare en ny øvelse. Ja. Nu kan jeg bare lige snakke ud fra mit eget perspektiv, uden at det bliver sådan for teoretisk, det kan vi dukke ind i bagefter, hvis det er. Men jeg erfarer lidt nogle gange, når at man begynder at arbejde med hip thrusten, så har jeg faktisk mange kvindelige klienter, det er oftest dem, jeg laver den med, der ikke rigtig mærker det i ballerne de første 2-3 måneder. Og min egen teori er lidt, fordi jeg er der til at rette fodstillingerne, så vi kan stå optimalt og sådan noget. De kan egentlig også godt mærke den i en short range. Det kan vi også lige dykke ind i bagefter, hvad det er. Men jeg oplever lidt, at det simpelthen bare er fordi, at deres baglår er the weak link. Så derfor syrer de bare lidt hurtigere til i baglårene. Og det vil sige, at de er ikke blevet stærke nok til at kunne mærke det i glutesene. Det er sådan lidt min egen teori, fordi når vi har kørt det i noget tid, og der begynder at komme lidt mere vægt på,
så kommer det faktisk stille og roligt. Det er måske også lidt ligesom, når man starter med at træne, så mærker man det måske heller ikke mega meget i musklerne, fordi der er stadig noget neuralt, der ligesom mangler at connecte til stedet, før man sådan rigtig kan få kontakt. Vi ved jo med styrketræning, at hvis vi forestiller os, der er sådan en nervebane ned på musklen, så er der nogle forskellige grene. Når man er nybegynder, så er der måske kun nogle af grenene, der bliver aktiveret. Jo mere advanced vi bliver, så kan du ligesom fyre med alle nervebanerne, for at skære det sådan lidt ud i en kasse, ikke? Så jeg tror måske også bare, det har noget med det at gøre, specielt når det er et nyt løft. Fordi vi mærker ikke nødvendigvis baller så meget i squat og dødløftbevægelser. I hvert fald ikke i det sammentrukket stadie. Så det er sådan lidt, hvad jeg vil sige, jeg vil tro det var, hvis teknikken var på plads. Nu ser jeg jo first hand. For det første så er det et gennemgående tema også i Nors, at Daniel, altså han træner mange flotte piger med flotte numser. Og altså... Jeg laver hip thrust med. Og du laver sat med hip thrust med Malle. Ja, det gør jeg. Ja. Det gør jeg. Så du ved en ting eller to om det, og du har garanteret oplevet det her, både med kvinder, men garanteret også med mænd, det scenarie, som der bliver beskrevet her. Ja. Hvad er sådan, har du oplevet det her med en klient, der ikke har kunne mærke hip thrust i ballerne, Daniel? Hvis de ikke kan mærke det undervejs, så skal de gerne kunne mærke det dagen efter. Hvis ikke dagen efter, så i hvert fald efter endt sæt. Fordi de skulle gerne kunne mærke, at der er noget muskler arbejder. Men om de får den der vanvittige kontakt, som vi måske får, det er ikke alle, der gør det. Men jeg vil sige sådan her, hvis du har styr på alle setup pointsene, som er, vi vil så vidt muligt gerne have 90 grader i knæledet, når de er i fuld ekstenderet hofte. Vi vil så vidt muligt gerne sørge for at proppe lidt mere vægt i hælene end på tæerne. Hvis vi har hands sænket, ribbenene sænket, så er vi sikre på, at vi ikke ekstenderer lænderyggen. Hvis vi ekstenderer lænderyggen, så kan du ikke komplet kontrahere glute. Så hvis vi er neutral i ryggen, 90 grader i knæledet, bænken er i den højde, som dine skinneben er høje, så kan du mærke dine baller i toppen. Hvis du ikke kan mærke dine baller i toppen, prøv at gå lidt ned i kilo. Prøv dig frem der. Og så gør jeg nogle gange det, jeg siger til folk. Prøv at bruge den første rep, som sådan en føler i deres opvarmningssæt. Så kan I forestille dig, når man ligger ned på gulvet, man skal ligesom op i den første rep. Man kravler lige op. Så vil jeg gerne, at de kommer helt op. Så bliver de lige i toppen i et par sekunder. Og så giver de mig feedback. Hvad kan du mærke mest? Hvad mærker du først? Hvis de så siger forlov, så siger jeg, okay, prøv at fokusere på enten at tage fødderne lidt længere væk. Typisk er det, fordi at den er for spids, vinklen i knæledet. Eller også så er det, fordi de prøver at trykke sig selv op i bænken, i stedet for at skyde hoften fremad. Så jeg tænker, okay, prøv at drive hoften fremad, se om du kan holde knæene fremme på vejen op. Hvis du trykker bagud, så ekstenderer du den vej. Og så er det sådan, når de så kan mærke den første rep, så er de sådan, okay, nu kan jeg mærke mine baller. Okay, nu kan du starte dit sæt. Så den første rep er sådan en prøve, og så retter vi dem til. Så er det sådan, ja, nu søger jeg det, for nu har de ligesom siddet der længe. Okay, så prøver du at tage en gentagelse mere, så du kan finde den samme følelse. Og så kører de der. Og det er gerne i toppen af bevægelsen, at man skal kunne mærke ballen ligesom klemme mod hinanden, og mærke musklen krampe. Ja. Og det er et punkt, du sådan lige justerer i, der til at starte med. Når de er i vandret, så skal de gerne kunne mærke ballen kontrahere, ikke? Og så vil jeg også sige sådan her, at der er også noget skill, som Niklas siger. Der er hvad? Der er også noget skill involveret. Fordi hvis vi kigger udefra, så kan vi også bare sige, at hvis hofteekstension sker, så sker det enten via baglår eller balle. Og det er fint nok til at starte med. Det er kun, hvis han har kørt den længe, og han stadigvæk ikke kan mærke den. Okay, det er måske et problem, men hvis det er helt nyt for dig, hvis du ekstenderer hoften, så bruger du nok også dine baller. Men det, der er for mange, der går for tidligt op i, jeg kan ikke mærke mine baller, så er det sådan, hvis det er her fra Danmark, så er jeg sådan, hey, du bruger dem. Du kan sågar trykke på din egen balle, når du så kommer op, hvis de gør det uden vægt. Kan du så mærke den hår? Ja, det kan jeg. Okay, men så går du noget rigtigt. Det er også et tilføjelsespunkt til det, er også, hvis man filmer sin hip thrust, det er ret tydeligt at se, hvis man har shorts eller leggings på, om ballen den trækker sig sammen, fordi du får den her fordybning i siden. Så hvis man bare sætter kamera op, kigger fra siden af, hvis ballen laver sådan en inddybning, og det er ligegyldigt næsten, hvor meget muskelmasse man har, det er ret tydeligt. Så kan man ligesom se, at ballen den er rimelig aktiv, om du mærker det eller ej. Lynhurtigt ud af kontekst her, ikke? Ja. Jeg kan huske i folkeskolen i fællesbadet, så når jeg står op, så spænder jeg ofte i mine baller. Altså, for at holde oprejst? Jamen, jeg ved ikke, hvorfor. Så svag var du i folkeskolen? Ja, nej, men jeg gør det stadigvæk. Jeg står ofte og spænder i ballerne, og det kan jeg huske, at min far også gjorde. Det er derfor, du aldrig skider med. There's no passing through. du holder det simpelthen op i. Men...
Ja, jeg spænder hele tiden. Ej, Morten fordi, er en 2 times a week. Det er bare lige det. Ja, det er bare lige det. Ja, en 2 times a week'er. Ikke? Ja. Men der kan jeg simpelthen huske, at de andre grinede af mig i badet, fordi jeg havde de der huller ind. Du havde rosinrøven, som mange synes jo er grimt at se på. Det er så frygtelig grimt. Det var jo ikke rosin. Jeg klemte jo ikke sammen, men jeg klemte nok sammen, når jeg stod sådan og tog tøj på og så videre, til jeg fik de her fordybninger. Det er meget underligt. Jeg kom bare lige i tanke om det. Lige man brugte dig til at tage shots op på bordet, så lige med siden til der til festerne. Der kunne lige ligge en dobbelt en, 4 centiliteren. Ja, altså, vi snakker 5. klasse. Ja, men altså. Det var også Jylland. Vi er jo fra Jylland for helvede, ikke? Der starter man tidligt. Det er body tequila i en fordybet numse. Har du kommet der af det siden, at du blev drillet i badet? Det er en forfærdelig historie. Det var noget af det værste. Nej, fordi jeg vendte bare fronten til, så holdt de kæft. Hold de kæft, og det var ikke, altså. De fik nemlig chok. Undskyld. Ja. Der kommer en fordybning i ballen, Niklas. Nå, men jeg sagde bare, det var jo, hvis man nu skulle coache sig selv, så kunne man jo sætte kamera op. Ja. Og så lige se, om man spænder. Ja. Det var for at illustrere, at man spænder, selvom man ikke kan mærke det, ikke? Jeg kan lige tage den til den her. For jeg har kørt rigtig meget i Frost i år, 2022. Ja. Og det har jeg især gjort, fordi vi ude i Norge har fået den maskine, der hedder en Glute Drive, som er en plate-loaded hip thrust, basically. Den fra Nautilus, ikke? Ja, super fin maskine. Og jeg vil sige, jeg kunne lige da vi fik den, der var sådan, jeg kunne sgu ikke rigtig mærke noget i ballerne. Og så var der lige en dag, hvor der gik total testosteron i den. Og så kørte jeg 298 for 8 gentagelser. Og jeg kunne stadig ikke mærke en skid, men jeg kunne løfte lortet. Så sådan, det var vildt mærkeligt, at selv når der var, lad os bare sige 140 kilo på, så jeg kunne ikke rigtig, der var ikke rigtig noget at mærke. Og jamen, jeg kunne godt køre mere vægt, men der var ikke rigtig nogen kontakt. Så det jeg gjorde var, at jeg kørte meget lettere i en periode, indtil jeg følte, okay, nu begynder jeg altså at få en kontakt til mine baller. Og så derfra, så skete der en relativ høj øgning i kilo. Så vi gik måske fra 140 til 180 fra en træning til en anden. Mm. Og så til 190, og så til 200 kilo, og så videre, og så videre. Så lige pludselig kom der sådan et, altså, latterligt ryk. Men hvor jeg nu, på de 180 til 200 kilo, nu kunne mærke ballerne. Men det kunne jeg ikke ved 120-140 kilo. Mm. Eller så lidt skulle der til, for jeg kunne mærke det bare lidt i ballerne til at starte med. Så for mig havde jeg det lidt på samme måde som dyvden her. Mm. Men det krævede simpelthen bare noget skill og noget tilvænning, at jeg er simpelthen ikke vant til at skulle prøve at mærke mine baller. Vant til at squeeze dem osv. osv. Det er nemlig rigtigt det der. Nogle gange så, men det er jo som jeg altid snakker om, at tage skridt tilbage for at tage 2 skridt frem. Ikke? Men det er også... Hvis vi snakker, nu nævnte du short range før. Ja. For eksempel så short range hip thrust, det er jo active range, lad os kalde det det. Hvis man laver en meget kort range of motion hip thrust, faktisk så kort, at knæene står helt stille, så det er kun lige det der hoftebøj. For de fleste kan de hurtigt mærke ballerne der. Og det man så kan gøre, det er, så kan man faktisk gradvis eksponere hip thrusten for mere og mere range of motion fra short range, til så gå lidt dybere, så gå lidt dybere, og så på et tidspunkt helt automatisk, så vil man kunne mærke, okay, nu begynder noget andet at tage over. Og det er nemlig enten forlår eller baglår, og grunden til, at det sker, det er fordi, du ligger jo på bænken i det, der hedder et pivot point. Du arbejder der i starten nedad, og så bevæger du dig tættere til bænken. Når du bevæger dig tættere til bænken, så åbner vinklen i knæledet. Når vinklen i knæledet åbner, så vil du lige pludselig engagere mere hamstring. Så helt naturligt, hvis du kommer dybt i din hip thrust, vi ved ikke, hvordan det ser ud, det kan være, at han kommer helt ned til gulvet, så vil der blive mere involvering af hamstring, så du starter faktisk bevægelsen med en strækrefleks fra hasen, og så fyrer du på vejen op. Og det kan faktisk være derfor, du ikke kan mærke dine baller. Det er fordi, du bruger faktisk, du går lidt for dybt, så derfor engagerer du mere hamstring. Hmm. Så hvis du kører den i en kort range of motion, så involverer du ikke forlår og hamstring. Og så kan du derfra, hvis du så er interesseret i at bruge mere load, for man, Gud ved, man kan ikke køre sig alt tungt i short range. Og hvis du gerne vil, I don't know, køre en længere range of motion, så kan du gradvis eksponere for mere rom. Hmm. Du skal bare have succeskriteriet, at du skal finde lidt samme følelse, som du fandt i din short range. Ja, fordi den næste snak, vi kan tage, er jo så, er det ene så bedre end det andet? Du ved, vi har nu, nu begynder der være rigtig mange hip thrust varianter, som folk begynder at lave, men det er jo især blevet populariseret at lave den her short range på grund af Kasim, hvor man virkelig mærker ballerne, hvor man isolerer dem lidt mere, fjerner forlår og baglår. Der er også ret stor diskussion omkring, hvad der er bedst og så videre, så det kan vi jo også dykke ind i her bagefter. Hvis vi var færdige med at give ham nogle cues ham der,
Skal vi opsummere lidt på det? Fordi han kunne jo, Daniel, du kom med alle teknikpointsene, så dem kan han lige høre igennem igen. Så snakker vi lidt om det her med at arbejde med range of motion. Du snakker om, at man kunne starte med at lave den første rep, holde den lidt mere statisk i toppen, indtil du faktisk mærker, at det er ballerne, der arbejder. Det synes jeg, der er tre sådan rimelig gode cues, man lige kan komme med. Har du noget tilføjelse til det? Ja, en tilføjelse er bevægelsen omkring rygsøjlen. At man ligesom sikrer, at der ikke er for stor, at der ikke sker nogen ændring i afstand mellem vores bryst, eller vores ribben og vores hofte. Så kolumna, eller ryg, torso, ligesom forbliver i samme stand. Jeg har faktisk også en lille, et lille teknikpoint, vi ikke nævnte, som jeg har set nogen gøre. Det er også, at fordi hip thrusten ligger på hoften, og vi presser opad, så der er ikke super meget krav til at holde den placeret. Altså den bliver ret meget, hvor den er, selvom du ikke holder fast. Men som du lige var inde på, Daniel, det der med, at man kommer til at skubbe sig lidt bagud. Jeg holder lidt øje med nogle klienter også, hvor at hvis de ikke aktivt tager fat i stangen og presser den ned i lårene, så er det faktisk svært at holde den i en lige bane. Så jo højere du kommer op, jo hårdere skal du faktisk presse den fremad. Hvor hvis de ikke gør det, så stangen den kan godt rulle op, og så skabe den her bagud bevægelse på en eller anden måde. Og så er det, at man begynder at komme væk fra ballerne og bruger mere baglår, ikke? Så det er også bare lige en cue. Selvom den hip thruster, den ligger stille, hold den virkelig godt på plads og pres den ned i puden og ned i lårene. God point. Var der mere tilføjet til ham? Ikke nødvendigvis, men jeg tænkte måske, vi kunne vende lidt. Hvis man skulle have en komplet balletræning, hvis man nu ikke... En ting er ikke at kunne mærke det i hip thrust. Der kan være nogle specifikke ting der. Men hvad nu hvis man helt generelt har svært ved at mærke sine baller i noget man laver? Og det kan bestemt også være, det lyder altid når man snakker baller, så virker det som om det er som lidt en kvinde ting. Men det behøver det bestemt ikke være. Overhovedet ikke. Har I nogle klienter, hvor I altså specifikt nørder baller for at få dem til at mærke det? Eller det kan også være at man har en typisk kvindelig klient som bare gerne vil have så store baller som overhovedet muligt. Og hvordan vil man gribe det an? Kører I 36 sæt til ballerne? Er det ikke det, Brett? Det er hans volume. Altså, hvis Brett man Contreras. Lytter til Brett Contreras, som på trods af de debatter, der kører lige nu, hvis vi ser bort fra hvem det. Han? Hvem er han? Hvis vi tager Brett Contreras og beskriver ham, så er han jo den mand, der opfandt hip thrusten. Altså han var den første, der begyndte at tænke i de her baner med at transvers loade glutræningen. Og han udtænkte og svejsede en maskine sammen ud i hans garage i fucking 1980 eller sådan noget. Nej, jeg ved det ikke. Hvor gammel er han egentlig? Jamen, han er jo lige i 50'erne eller sådan noget. Ja, holder sig meget godt. Ja. Jeg ved heller ikke, om det var. Men han var ligesom han var en af de første, der ligesom tænkte i de her baner med, kunne man ikke gøre det her smartere? Og prøve at få profilen til at passe bedre til glutetræningen. Styrkeprofilen. Så det gik han i gang med at kreere, og han er også en af de få i verden, der har en Ph.D. i glutræning. Altså det var det, han skrev hans Ph.D. i. Jeg kan ikke huske, hvad emnet var specifikt, men han er i hvert fald en af dem, der har dykket rigtig, rigtig, rigtig meget ind i det, og han bliver også refereret til nærmest altid og bliver kaldt The Glute Guy. Og han var også den mand, der populariserede det, både for kvinder, men også for mænd. Så det er Brett Contreras. Men jo, han har jo nogle anbefalinger, han arbejder ud fra. Vi snakker altid om volumegrænser på 10-20 sæt. Jeg tror, hans øvre grænse til glutes er 36 sæt, mindes jeg. Og det er også, fordi der er en ret stor carryover fra alt dit almindelige benarbejde. Det vil sige, han tæller jo squat-sæt med split-squat, dødløft-variationer, hinge-variationer. Alt tæller med på balle, men fordi man også kan køre hip-thrust-varianter og noget andet lidt mere isoleret, så skubber han ligesom volumegrænsen op tættere på de 36, som han synes er sådan... den øvre cap. Så det er jo også noget, man kan overveje, når man vil lave sit glute-program, at de kan godt holde til at få nogle flere tæsk. Lidt mere isoleret set også. Ja. Hvis man ser lidt bort fra det, vi ellers især anbefaler. Især ved kvinder også. Ja. Og så der er jo også mange kvinder, nu generaliserer jeg lidt, men jeg føler, der er mange kvinder, der ikke nødvendigvis vil have kæmpe forlår og have de her dråber ned omkring knæet, som gerne vil have store baller, men de gider faktisk ikke at lave for meget squat og split squats og sådan noget, fordi det også træner forlår rigtig meget, eller de gider ikke have for store baglår. Og jeg tror også, det var en af grundene til, at måske hip thrust blev så populær, fordi der kunne du isolere det en lille smule mere. Og cable kickbacks. Cable kickbacks har jo også fået meget røg igennem tiden, men det er jo egentlig også kommet lidt tilbage igen. Så er man kommet lidt over til, at sådan der, sådan, altså en abduktion, i sådan et, som jeg faktisk giver
fin mening at inkludere, ikke? Ekstensionsdelen giver ikke mening i en kickback, føler jeg. Nej, lige præcis. Ja, den der skrue bagud, ja, med argumenterer, for du kan ikke lære andre øvelser rigtigt. Nej, præcis. Morten, du snakkede lige om, at vi kunne lige trække den hen på sådan rent teoretisk, hvis man skulle lave en komplet balletræning. Altså hvis man skulle have en uges træning, hvor vi kommer hele vejen rundt, at vi kunne prøve at dykke lidt ind i, hvad er det egentlig funktionen af ballen er, og hvordan kan vi træne det på alle leder kanter, så vi får den her gode balletræning. Skulle vi ikke prøve at dykke lidt ind i det? Ja, så ballen laver ekstension af hoften. Kan vi sådan rent i billedsprog lige forklare, hvad det er, bare lige til folk, der ikke er med på bevægelser? Bollebevægelse. Bollebevægelsen. Ja, du ekstension af hoften. Det, du står op, du skubber hoften tilbage og lader overkroppen falde, eller følge med ned frem. Du skubber hoften frem. Et hip hinge. Ja. Der ballen laver abduktion, som at du løfter benet ud til siden. Eller sådan, hvis den sådan rigtig skal aligne, så løfter du sådan ud til siden, men også lidt skråt bagud. Så får du sådan en rigtig fin alignment, som jeg godt kan lide. og så laver den ekstra rotation, og faktisk også en lille bitte smule indad rotation, fordi de forreste fiber lige krydser. Men så er vi nede i detaljerne, ikke? Ja. Jo, men det er også bare for at sige, hvor mange funktioner ballen egentlig har. Ja. Og det er også derfor, når man, hvis man følger lidt mere på nettet nu og ser alle de her debatter frem og tilbage med Brett Contreras og nogle af de andre nørder, Kasim og så videre, at de går meget i detaljer og prøver at folk. Jeg føler nogle gange, folk får ikke så meget ud af det rent praktisk, fordi det bliver så nørdet og så detaljeorienteret, at du ved, nogle gange så handler det egentlig bare om at altså vi skal have flere øvelser ind på en uge, ikke? De snakker meget om den bedste øvelse, ja, hvor man må bare erkende, at du kan ikke lave én øvelse til ballerne. Nej. Hvor du får det hele. Præcis. Og det kan du basically heller ikke til nogle andre muskelgrupper. Nej. Ligesom vi snakker med tempo, det kan være godt i en kontekst, yeah, i en periode. Præcis. Og det er jo derfor, man periodiserer og planlægger sin træning. Skal vi ikke prøve, kan du ikke prøve at komme nogle øvelser på bevægelserne, så jo, folk har noget praktisk der? Så i forhold til ekstensionen, som jo nok er den største del, man laver med ballen, der har vi en romansk dødløft. Så har vi en roman dødløft kan jo modificeres til at være mere balle eller baglov. Og det vil sige, desto mere, hvis mit underben er lodret i det, jeg skubber hoften tilbage, så jeg får et større knæk i knæet, så at sige, så vil det være mere balle. Hvor hvis jeg lige, og det, der skal ikke ret meget til, hvis jeg lige skubber knæene lidt mere tilbage i det, jeg laver min hofteekstension og bevæger overkroppen stille roligt nedad, så vil den gå, bevæge sig en lille smule mere ned mod baglovet og være mere baglovet. Man kan tydeligt mærke, at den går op fra bunden af ballen til at krybe ned omkring hasen. Så det er sådan en lille nørdet ting, man kan lege med. Så har vi en good morning, som er samme bevægelse, og som kan modificere på samme måde. Der har vi en større momentarm, fordi stangen ligger på stang, eller stangen ligger på nakken. Det vil sige, at det, jeg laver samme bevægelse, så vil stangen komme længere væk fra mine, fra de punkter, der er aktive omkring hoften. Og det er jo så ballen. Så der kan man løfte en lavere load. Man kan nå samme grad udmattelse, selvfølgelig. Det kan man alle øvelser. Men man har behov for en lavere load for at nå den her. Mm. Og det er to forskellige stimuli, man kan få her. Så har vi abduktionen, som vi nævnte, hvor du står og løfter. Det skal typisk gøres i et kabel, hvor du så løfter. Du fixerer ligesom hoften, løfter benet skråt ud til siden, lidt tilbage af, som primært rammer gluten medius, mener jeg, og de fibre. Det var det, der blev super populariseret lige pludselig, og faktisk tog overhånd med alle de der glute bands. Ja, det fik nok lidt. Ligesom alle andre ting i fitnessverden, så blev det ligesom overdimensioneret og fik for meget fokus. Der var 15- og 16-årene, hvor at, det blev, balletræning var banestræning, ikke? Og det var ligesom, og det var ærgerligt, og det var ligesom, da katsu kom frem, det var sådan det eneste, man skulle lave, og nej, det er igen bare et værktøj, vi kan præcis bruge, præcis. Så om det, jeg tænkte, folk lige kunne relatere til, de kan godt huske, hvor populært det var. Ja. Monster walks og side steps og hele lortet ned ad turfsene og sådan noget, ikke? Lige præcis. Men også, altså det der er ret spændende, det er jo at også kigge ind i, hvorfor er det vigtigt at lave, når du laver en hofteekstension. Hvis du skulle vælge to, hvad skulle effekten være af de to? Vil du differentiere? Ja, altså man kan kigge på RDLs, eller vil du lave en? Altså så vil jeg kigge på, jeg vil lave en, vi har jo, RDL'en kan man også modificere med noget bands og ting og sager, men hvis man sådan kigger rent på den rene romanske dødløft, så er den jo tungest i bunden, altså hvor ballen er i det forlængede stadie. Så kunne man jo, for at søge lidt en anden stimuli, så kunne man køre en 0-grads back extension eller en hip thrust, hvor vi har størst spænding i den forkortede stadie. Præcis. Så der kan man gå ind og kigge og virkelig nørde endnu mere, så man rammer to forskellige stimuli igen, som kan være fordelagtigt. Ja, så for når vi laver de her hinge-bevægelser, så er det jo mest for at ramme den store ballemuskel. Gluteus maximus. Så det, du kommer med eksempel på der, det er jo egentlig,
hvordan en uges træning, hvis man bare kigger kun på balleøvelserne. Yes. Din glut dag 1, ben dag 1, laver du noget, der forlænger. På din glut dag 2, laver du noget, der forkorter. Og så har vi en bedre træning, end hvis du bare lavede romanstødløft og romanstødløft. Potentielt, og det er jo egentlig det, folk skal begynde at forstå, når vi snakker træningsprogrammer. Yes. At det er det, vi sidder og nørder med hos vores klienter. Det er sådan, hvis den her dag kan det her, så kan den ikke det her. Nej. Så kan den her dag det her, hvor den så ikke kan det modsatte, ikke? Præcis. Så de supplerer hinanden, ikke? Lige præcis. Ja. Og så synes jeg noget, som man snakker om meget, når det kommer til, til balletræning, som du også ved, Morten, så det er sådan... Jeg tror, at myterne har meget været, at det for eksempel, at squat er den bedste balleøvelse. Og der tror jeg, at vi, sådan, vi alle sammen er blevet klogere og har ændret holdning til det, og der skal man måske kigge mere i retning af noget split squat. Så det er noget etbens arbejde i stedet, fordi når du laver squatten, jamen så kan du ikke rigtig, hvis du skal ramme dybde, så kan du ikke altid modificere, hvor meget hoftebøj kontra knæbøj, du bliver sådan nødt til at gøre en vis bevægelse for at ramme dybde. Hvor i split squatten, der squatter du kun med halvdelen af kroppen, hvilket gør, at der kan du læne dig med forover, eller du kan faktisk indarrotere dit lårben lidt, så vi strækker mere glut med og max for en sags skyld, så vi kan forlænge ballen endnu mere. Så det kan du ikke rigtig gøre i en squat. Det kunne man måske godt, men indarrotere begge lårben i en squat, det bliver fandme en mærkelig bevægelse. Er det ikke sådan, du squatter, Peter? Jo. Men, jeg afbryder lige, Daniel, fordi kan du ikke lige prøve at forklare, hvad det er, der sker, når man laver ting på et ben, i forhold til de bevægelser, som Peter han lige nævnte? Altså, fordi... Jo. Nu nævnte du lige en masse ting her, hvad vi kunne modificere, så det er måske meget rart for lytterne at lige vide, hvad er det egentlig præcis, der sker, når vi laver noget på et ben? Altså, det der med et ben, det er, at typisk når man laver for eksempel split squat variant eller lunges, eller hvad det er, så arbejder du med benet inden foran kroppen. Hvorimod hvis du laver en squat bevægelse, så åbner du typisk op. Så det der sker, det er, når du åbner mere op, så forkorter du faktisk ballen mere, når du holder benet inden foran kroppen. Når du så er i fuld hofteflektion, så får du mere stræk på. Det er det samme, når vi sammenligner konventionel dødløft med sumo, romansk med sumo osv. Men når du laver etbensarbejde, så skal du også, en ting er, at du skal også stabilisere dit lårben, og du skal også stabilisere bækkenet. Så hvis du står på et ben, så for at være sikker på, at den side, du ikke står på, ikke hænger, du ikke sådan hænger skævt i hoften, så skal bækkenet faktisk både glut max og glut med sætte hoften i vandret, og det kræver muskelaktivering for at gøre det. Så en ting er, at bevægelsen, du laver, men også stabilisering af resten af kroppen, er noget, ballen står for, så... Rekruttering af ballen er rigtig, rigtig, rigtig meget, når du laver etbensøvelser, på grund af stabilitetskravene. Det er så samtidig også problemet, fordi når der er højt stabilitetskrav, hvor meget load kan man så flytte, hvor meget kan man så bruge til ekstensionen? Og derfor er det nok vigtigt, hvis man bruger split squat varianter, så kunne man argumentere for, at man skal have noget andet, hvor man kan virkelig flytte noget load, hip thrust, RDL. Split squat varianten kan ikke stå alene, for du er ikke særlig stærk i den, du kan ikke omsætte ret meget. Mekanisk spænding på den front, men man kan så gå trækket videre, og ham, der ligesom viste mig det var Kasper Winter, med en rack-assisted rear foot elevated split squat. Så du kan faktisk komme i den position, hvor du kan ind og rotere alting. Du kan sætte dig i en position, hvor ballen trænes optimalt, men så kan du holde fast i en rack, for at du ikke har stabilitetskravet lige så højt. Og så kan du load den forholdsvis tungt. Mm. Hvis du har håndvægt højt nok. Ja, eller en safety bar måske, faktisk. Ja. Hatfield, ja. Hvis du har det Bulgarian. Til rådighed. Ja. Men det er jo, ja, så der er allerede en tredje øvelse på, som de to andre ikke kan. Ja. Så nu snakker vi om hinsen, ikke? Og der er vi jo tilbage til det med Brad, at han tæller mange andre ting. En ting er de øvelser, der meget specifikt træner ballen i en høj grad. RDL. Hvad hedder det? Hip thrust. Back extension, hip extension, og så videre. Og så er der de her supplerende øvelser, som både træner, den Daniel snakker om, split squatten, som jo både er en forlovsøvelse, men bestemt også en balleøvelse. Så hvis man skal lave en komplet bentræning, men med et ballefokus, jamen så skal man også sørge for, at man får trænet forlovet, baglovet. Men man kunne jo måske godt vælge en split squat, som ens... En af ens forlovsøvelser. Fordi at den både træner ens forlov, så får man tjekket den af. Men hvis ens mål er større baller, så tjekker den også det af, at okay, den er faktisk ret balle-biased. Præcis. Også. Så på den måde, så kan du måske tælle et halvt sæt per sæt til ballen. Jeg tror faktisk, han tæller et fuldt sæt, fordi den er så meget involveret.
Jeg tror ikke, han tæller halve sæt. Altså squat er lige så meget forlov og balle. Squat-bevægelser, yes, tror jeg. Så i sådan et benprogram, der er vildt kun leg curl og leg extensions og leg, der ikke kommer med i, i ligning. Ikke? Så det er, så akkumulerer det hurtigt. Altså, ja. Men vil I ikke også sige, når I sådan laver programmer, altså for eksempel, når man skal tælle volume til baller, jeg tæller sgu ikke rigtig squatten med. Det gør jeg sgu ikke. Jeg ved godt, at ballen er jo rigtig meget involveret, men, det er altså ikke den, der dør først. Hvis de kører, lad os sige, man lavede high rep squat, så syrer det typisk først i deres lår, og ikke deres baller. Altså, er ikke enig, men er det ikke også fordi, vi har trænet ballen i den, forlængede stadie i squatten? Jo, men du kan godt i RDLs køre høje reps, og så syre til i ballerne. Jamen, jeg synes... Jeg kan få sådan en helt stikkende fornemmelse. Jamen, jeg synes mest, jeg mærker det i ballen, fordi jeg aktivt spænder ballen i toppen for at stabilisere, og ikke fordi, at det er ballen, der løfter vægten, synes jeg. Det er faktisk ikke min oplevelse. Er det ikke det? Jeg logger ikke ud, når jeg kører high reps, så kører jeg kun 90% op. Så kører jeg bare sådan der pulserende. Ah, på den måde, ja. Og så er det stadigvæk balleren, der dør først. Så er det rigtigt, så vil du selvfølgelig pumpe en masse blod og kunne mærke det. Jeg kan også mærke det, når min sæt er færdig. Så selv, for jeg gør det på samme måde som dig, Daniel. Jeg kører også lidt mere, altså no lockout, constant tension-agtigt. Og der kan jeg godt mærke, når mit sæt er færdigt, at mine baller er hævet. Men jeg mærker ikke den der, frækt, ikke? Svulmende baller. Det er så undervurderet. Ja, det er virkelig dejligt. Lækkert. Altså. Men det jeg vil sige, det var, at jeg mærker det ikke så meget, når jeg kører øvelsen. Det er mere, når jeg sådan er færdig, lige sætter mig på bænken, så er det sådan, gud. Noget, apropos det, er noget, der måske kunne være interessant. Det har vi så ikke mulighed for lige nu. Men måske dør dine balle først, fordi generelt set i din træningskarriere, Daniel, har der været mere baglårsfokus, end der har været ballefokus. Jeg tror godt, vi kan sige, at ballerne er ikke noget, du har specifikt arbejdet så meget på. Nej. Og for store. Så måske for en kvinde, der altid har haft ballerne som værende fokuset, kunne det måske være omvendt, at det egentlig er baglårene, der giver slip først, i stedet for ballerne. Ja, det var muligvis. Ja, fordi mine baglår var weak i forhold til mine baller. Ja, helt sikkert. Så er det rigtigt der. Min baglår var svag i forhold til min baller. Ja. Men ja, så du har trænet Jeg har trænet min baglår effektivt. Jeg har ikke prøvet at bygge min røv. Mm. Præcis. Det er jo sådan nogle overvejelser, man skal gøre sig, når man sidder og laver sit eget program. Nu gør vi det for mange klienter, så ud fra hvad de siger, så kan man også være sådan, okay, nu har vi kørt RDLs relativt lang tid. Du bliver ved med at sådan, vi har virkelig nørdet den, teknikken spiller, du er stærk. Du mærker stadig ikke så meget i ballerne. Alright, hvad med vi lige prøve noget andet så? Men det er sådan en overvejelse, man selv skal gøre sig. Man skal også finde øvelser, der suiter ens kropstype godt. Og hvor man mærker det godt i musklerne. Det gør sig jo egentlig også gældende i alle andre, til alle andre muskelgrupper. Sangil, han sidder dernede med et spørgsmål. Ja. I kom bare... Nej, halv lidt. Sangil. Goddag, er det gild? Er der sådan en ren anatomisk forskel på en drengerøv og en pigerøv? Og sådan, det er der ikke. Same. Så jeg kan godt få... jeg ved ikke, hvordan jeg skulle tage på. Har du set Frederik Ibsens røv? Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Sådan en der er det samme potentiale i herrens numse, som i kvindernes. Jeg kan godt få en booty. Det kan du sagtens. Okay. Det kan du sagtens. Ja. Faktisk, hvis I kigger på dem, som har tidligt store røve. Ja. Det er noget, jeg har observeret noget her. Jeg snakker bare alle køn. Okay. Dem, som har en, man skal kalde det en kort glut, mere rund fascia, ligesom biceps. Der er nogen, der har en lang. Så nogen, der har en lille. Så dem, som har den der Paris-røv, den lille, der stritter meget. Ja. Det er typisk, fordi det er sådan lidt en kortere muskelsæk. Dem, som kan få en kæmpe røv, det er dem, der har de lange muskler. Det tager lang tid om at bygge det. Mm. Der er nogen, der har sådan nogle enorme baller. Men prøv lige at vente, mate. Hvad har jeg? Hvad har jeg? Fortæl mig lige. Lad mig lige se den røv der. Hvad er det, jeg har? Den er lang. Den er lang. Hvad er den? Det der, det er jo ikke en lang røv. Det er jo det, man kalder en lang lænd, du har. No. Lang ryg. Men det, en lang ryg. Det er meget sjovt at se, fordi det er ligesom med biceps, der er nogen, der har den der peaken. Lad os tage igen, den kan jeg faktisk ikke. Helt peaked biceps. Men godt, det er fordi typisk... Peter har en helt peaked biceps, ikke? Ja. Men det er også fordi, det er en kort muskelsæk. Ja. Og det er sådan, der er nogen, der sådan har... typisk at gluten hæfter lidt længere nede. Det tager lang tid for dem at få den der runde røv, for der er bare meget areal, der skal fyldes ud. Men dem, der har størst potentiale for at få en kæmpe røv, det er jo dem, som har den store... Ja. Mm. Store, ligesom med lægen, ikke? Ja. Lang skaft. Det er kort gastrocnemius. Ja. Ja. Hvad har det? Jeg har lang skaft og kort gastrocnemius. Påreskaft. Okay. Jeg har påreskaftet. Men jeg vil jo gå så langt at sige, så hvis du har lang skaft og en kort muskel, så burde din jo peak tidligt.
Ja, men det er ikke så lang tid, tak så lang tid at fylde den ud. Det er noget andet med lægen, synes jeg også bare. Fordi, det gik, altid noget andet med lægen. Jeg bliver nødt til at sige det. Og der har jeg lavet lille, der, jeg fik faktisk også det at vide, da jeg var over i USA nogle gange. Hey man, you look like an African American. I'm like, no I don't. But, men lægen. Kør så, vi har penis, altså. Hvis man kigger på deres læge, de har typisk kort gastrocnemius, og den er bare mindre. Man kan også se det på bodybuilderne. Kai Greene og Phil og så videre, ikke? Ikke Phil har faktisk okay læge, ikke? Kai Greene, der var ring. Ja, det var, altså, lad os se, det er rigtigt. Det er rigtigt, der er selvfølgelig, men det er sådan en generalisering, jeg også kører der. Men det er fordi, han kørte Jefferson squat som lægeøvelse eller sådan noget. Ja, det er helt sikkert. Det er helt sygt, det der. Så lige ved den, der kan man ikke rigtig få samme størrelse på, og det kan se, ja, ligesom i modsætning til ballerne, måske, selvom de er kortere i det, så vil de bedre kunne. Det, man kan tydeligt se, den der, der er altid dem der har den der, hvor røven set fra siden er sådan her. Ja. Cool. Det er Kai Greene. Ja. Og det, men det er typisk ikke en, det er jo ikke den lange fascia, hvor det er sådan dem der har den, dem der kan få kæmpe baller. Ja. Typisk også. Ja, okay, ja, så er det egentlig meget det samme, kan man sige, ikke? Som, ja, det er rigtigt. Hvad hedder det, fik vi nogensinde nævnt, hvordan musklen er opdelt? Altså nu siger vi bare glutes. Nu snakker vi lidt om glute max, ja, da vi snakkede så har vi medius og minimus, ikke? Nævnt. Nå, havde du nævnt det? Jeg har nævnt medius. Jeg nævnte ikke minimus. Nej, okay. Seks hoved, rotator, gruppe. Ja, præcis. Ja, jeg ved heller ikke rent praktisk, om det er noget, folk nødvendigvis har brug for. Det er ikke det, man skal gå for meget op i, hvis man bare gerne vil have store bøller. Nej, fordi så er det mere bevægelserne, vi snakker, og få den her komplette træning. Lige præcis. Lige for at opsummere. Nu var vi ude i forlænget stadie. Ja, hip thrust, forkortet stadie. Mellemstadiet kunne være en 45 grads back extension i forhold til, hvis vi virkelig nørder igennem, ikke? Ja, og så snakker vi om unilateralt. Så, og det kan både være, det kunne både være en det hele. En B-stance RDL, eller en single leg hip thrust, eller en split squat. Altså det er sådan single leg hip extension. Ja, single leg extension. Nej, single leg hip extension. Fair nok, jeg skulle lige være sikker. Ja, så det samme gør sig gældende. Leg extension er skide god til ballerne, mate. Ja, så det samme gør sig gældende igen i forhold til forlænget forkortet. Nu kan du bare gøre det på en side også. Ja. Skide godt. Wow. Ja. Og så ja, til de lidt mere erfarne, så kan man tilføje elastik i en romansk dødeløft. Enten horizontal eller hvad hedder det, vertikalt. Og man står på den, eller man går ind i den, ikke? Kan du ikke prøve at forklare, hvorfor man gerne vil gøre det eventuelt? Det er det, man kalder tilpasset modstand, accommodate resistance. Så i en romansk dødløft, i det mig, vi... Ja, se mig. Blot engelske ord, ikke? Morten, er du med derovre? Så i det, man den har det, der hedder en... Nu skal jeg se, når jeg plejer til at bytte op på dem. Har man en ascenderende styrkekurve, fordi jeg bliver stærkere. Så jeg bliver stærkere i det, jeg kommer tilbage til udgangspunktet. Så derfor så giver det mening, at jeg kan tilføje en modstand, der bliver større. Og det gør elastikken jo, den bliver strammere og strammere og strammere. Så derfor så giver det mening, at der hvor jeg bliver stærkere, så bliver modstanden større. Så det ligesom matcher. Han har altid et kæmpe problem med den der i romansk. Jeg har altid virkelig ikke kunne lide det i romansk. Det er en... man skal virkelig arbejde meget med elastikken. Du kan ikke progressere, eller du kan progressere lov på stangen. Du kan tykke elastik. Ja, det er selvfølgelig true, men jeg føler bare, at det bliver så... Jamen, der kommer et punkt, hvor du alligevel bliver så stærk, og elastikken bliver så stærk, at det bare er upraktisk. Jeg føler... Det, ja, det er rigtigt. Ja, du kan ikke klare stå. Nej, det er rigtigt. Den bliver så stærk, at det bliver... Men det er fordi, man skal sådan tænke lidt... Og for typisk har center også. De har den røde, og så har de den der lille. Ja, det er klart. Der skal være et spænd af elastikker. Ja. Man skal sådan... Man skal har I set de der skihoppere, der hopper ud fra... Altså til OL, der hopper sådan, de læner sig sådan nærmest. Det er lidt den, man skal have for at få noget ud af den her. Ja, du skal. Ja. Det er så rigtigt. Der sidder bare, det hjælper på, at der stiller spørgsmålet. Han er sådan, har I set, når folk de bowler? Altså den måde, de ligger ind over banen på, det er jo ligesom den position, man skal have, ikke? Split squatten. Og det er så uden bander. Han er flux over på Eurosport nu. Yes. Og sådan, okay, vi er her. Men det er den, man skal have i toppositionen, hvor du sådan lænder en lille smule fremad. Fordi, så kan du, fordi elastikken vælger sådan trække dig ret kraftigt tilbage. Og det kan blive en ulempe, og det kan blive træls setup. Men det hjælper faktisk Kæmpe fun fact. Når det kommer til glute med, eller mærke glute med, den er jo sådan, hvis man gerne vil have det der lidt højde på, ikke, så er det meget nice at have ud på siden og træne glute med. Der er en type, faktisk to typer atleter, som har kæmpe store glutes af deres sport. Prøv at tænke over, når I ser folk, der laver ishockey. Prøv at tænke på, hvad de laver. Det de laver det perfect abduction, og det er skråt bagud, for de skal drive fremad. Jeg har haft en shout-out til Joachim. Det var helt, han kom bare ind, og så skulle jeg tage formbilledet af ham, så hans røv, det stod bare sådan. Ud fra siden, ikke bagud. Ja, det er flot. Det var sådan enorm glutes. Ja. Altså, han ved det godt selv. Så. Ja. Josefine Lippert's kæreste. Ja, helt med. Ja. Men det var apropos en bevægelse, vi ikke lige har snakket om. Men de har ofte meget tøj på, de ishockeyspillere. Ja, så man kan ikke lige se det. Kan vi få noget nudist hockey? Kan vi få noget nudist hockey? Og så også skøjteløbere. Også skøjteløbere på den måde. Ja. De er også, hvorfor? Men natural stick. Jeg synes, de skal lade sig inspirere lidt af rugby. Uden gear.
bare smadret. Jeg tror, det bliver for potent. Ja, det vil være for voldsomt. Så er en, der bare skøjtet rundt uden tøj på. Jamen også, fordi man har lidt mere fart på et par skøjtearme, ikke det, end en rugby-spiller løber. Der kan virkelig komme nogle clashes. Det der, når de smadrer hele det der bur der. Det er også koldt. Det er også koldt. Ja. Det er obvious. Hvad hedder det? Jeg havde faktisk et lille kritikpunkt. Af mig? Nej, bare til snakken. Bare til snakken. Og så kan vi også lige vende ind på den sidste bevægelse. I forhold til den der abduction bevægelse. Når man laver accommodated resistance. Ja. Du er med, ikke? Fedt. Hvornår vil det nogensinde give mere mening end bare at lave en RDL og så en hip thrust bagefter? Vil det ikke altid bare være bedre end at prøve at kombinere to ting i en øvelse? Good question. Fordi det kan også godt være det mig, men jeg er altid sådan, når man prøver at gøre flere ting på en gang, så er jeg bare sådan, why? Altså, hvorfor overhovedet? Du får ikke særlig meget spænding på elastikken alligevel, fordi så bliver det upraktisk. Og det er underligt, når du laver din romansk, fordi du skal koncentrere dig også om elastikken. Kunne du ikke bare få mere ud af de enkelte to øvelser? Det vil give mere, altså at få mere modstand igennem hele bevægelsen er jo mere udfordrende. Så det, jeg giver det fuldstændig ret, hvis setup'et ikke er godt til det, og du ikke kan få det til at spille, så det bare bliver en hurdle for dig, så skal du være med at gøre det. Men det vil jo aldrig være... Hvis du snakker muskelopbygning, og det er time under tension, der er main driver, så har du lige pludselig time under tension på et punkt i bevægelsen, hvor du ikke havde det før. Jamen man skal også huske, der er også the magnitude of tension. Det vil sige, der skal også være en vis mængde load på, før det giver mening. Hvis den fjerner meget spænding fra der, hvor den rent faktisk er tungest, så giver det ret i. Men vil du nogensinde kunne køre med en elastik og lave en pæn RDL, hvor elastikken er så kraftig, at den kunne have samme spænding i toppen som en tung hip thrust? Det kan man, den teori kan man godt anvende. Fordi det er det, jeg ville være sådan, at jeg skulle bruge så stor en elastik, at jeg ville stå og sejle rundt. Jeg har heller ikke prøvet, jeg har ikke dyrket det, så jeg ved det ikke. I tilfælde vil jeg nok køre den ned fra fødderne af, så du ikke skal stå og tænke på... Og vi har en anden obvious problem ved det, ved at load den axialt og ikke transvers. Elastikken, det vil være, fordi når du er fuld lockout i toppen, så stavler du. Det er rigtigt. Og, så hvis du var den der transvers, hvor du skal læne dig, giver fucking god mening. Ja. Men fordi når du er i toppen af en romansk, i sekundet, du er helt ret. Der vil lige være de sidste, der vil ikke være så meget hen, som ved den, der er horisontal, det er rigtigt. Ja, fordi men egentlig, man kan så sige, hvis setupet er så meget bedre, ja, afkastet, så det er jo lidt, så det er jo, hvad virker bedst. Men giver det mening? Ret. Ja. Fordi der er mange, jeg tror, hvis de... Og så er der også nogle af dem, der siger, at jeg vil gerne holde spændingen i glute i min romansk. Så det jeg gør, det er, så poster jeg til dig i toppen, så trækker det hænderne om sig selv. Ja. Det er ikke lige romansk, man skal gøre det, føler jeg. Jeg føler, det er sådan, du træner den forlængede stadie. Lad være med at gå efter det der squeeze i toppen. Hvis du skal squeeze i toppen, så skal rygsøjlen skulle følge med, for ellers så står du og laver flexion i lænderyggen, går fra neutral til flexed med, 180 eller sådan noget, ikke? Jeg tror også klart, det er en rigtig god point, du har, Niklas. Jeg tror også, jeg vil måske lave mere et superset. Setup for at ramme de forskellige stadier, ikke? Så gå fra at lave en hip thrust, altså det forkorte stadie først, og så over at lave en romansk bagefter. Eller en 0 grads bag. Det er måske potentielt. Det kunne man jo lave et studie på. Jamen det var, jeg skulle lige til at sige, det kunne bare være interessant, fordi når vi ser nogle af de virkelig nørdede trænere gøre de her ting, og snakke om det. For eksempel Kasim, ikke? Fordi sådan rent på papiret og logisk giver det mening, og Kasim med dem, og også Mike Ishotel, og også Brett Contreras, laver, de har deres egen labs, hvor de laver deres egen studie. Men, ikke, der er jo ingen peer reviews og sådan noget. Altså. Nej, det er bare deres eget, og så siger de bare, det er pissefedt. Det skal men det er bare sådan, har man virkelig set, at det kan noget overhovedet, i forhold til bare at have en komplet træning på ugentlig basis? Rigtig gode pointe. Fordi jeg er altid sådan, men jeg er også det mere simple guy, hvor jeg vil være sådan, hvorfor skulle jeg bruge tid på grund af at finde elastik, når jeg alligevel skal overlave hip thrust bagefter? Altså, jeg gider pointe. Ikke hele det der, finde det her frem og gøre det her og stille det på en bestemt måde. Jeg er meget klassisk, tror jeg. Ja. Det er rigtigt, det skulle man jo, det var den måde, man skulle... Sæt det op. Er det rent faktisk bedre, det her? Eller kan vi gøre jeg det samme godt tænke mig med simpler midler ud over en uge? Ja. To ting meget lynhurtigt. Ja. Den ene ting er, setup'et er altså ikke så bøvlet, som jeg synes, I gør det til. Nej. Men det er meget simpelt. Kassem, han laver nogle gange nogle sindssyge setups, hvor jeg sådan tænker, hvad fanden er der foregår? Altså, er det et skib, du vil bygge her? Eller hvad? Altså, det er så sindssygt. Det er hvor han laver pull-down med en landmine. Ja. Den der, ja. Det er simpelthen... Landmine, der bygger i kablet sådan her. Og så tager han et prime grip, han attacher på hans landmine, og kører der, og sådan... Ja, men vi er ude i, det kan jo godt være, at det er rigtig godt. Ja. Jeg forstår det godt. Det er fordi, han vil gerne have den converger. Han vil gerne have den arbejder ned mod hoften, men... Jeg synes, det var befriende på et tidspunkt. Jeg har aldrig været fan af Kasim. Jeg synes, han er lidt irriterende. Har du det? Ikke? Jo, på nogle punkter. Ja. Nå. Jeg havde lige to ting. Ja, jeg kører lige den lynhurtigt. Der kan også være...
Du sagde, at det var mere for den mere avancerede måske. Ja. Det kan også være et coaching cue for folk, der har svært ved at lave et hip hinge. God point. Yes. Så er det måske ikke så stram en elastik, men de går med til at starte med. Men en eller anden, der ligesom hjælper en med at, at lære at trække hoften tilbage. Og nu har jeg snakket om transverslåtet, så den trækker hoften bagud. 100%. Ja, ja. Der er det et coaching tool. Ja. Så der kan man også bruge det. Mm. Det men det er så ikke nødvendigvis med det forbehold, at give mere spænding på toppen, men mere bare at få den korrekte lære bevægelse. Indtil at man arbejder i det sagittale plan. Ja. Præcis. Så ja, nu er det ikke det, snakken gik på. Men det var godt. Jamen, men det var det, godt at sige det, det, det fordi det er sikkert fordi... nogen. Ja, fordi det skal heller ikke være sådan, at folk går ud og kigger på dem. Ah, prøv at se, hvad de laver. Mm. Det er de lige svinede, der kører, så det er sådan, det kunne også godt være, at de bare prøver at lave. Altså præcis. Lære det, ikke? Ja. Det er også en generelt ting, når vi kigger på andre. Lad være med at hate for meget, for det kunne faktisk være, at de havde et formål, der ikke nødvendigvis havde noget med styrke og muskelmasse at gøre. Ja. Det kunne være, de havde skader, whatever, ikke? Det kan også være, de synes, det var fucking sjovt. Eller bare fucking sjovt, ja. Så længe de der ikke ødelægger sig selv, så er det måske meget godt. Præcis. Noget, som faktisk kan give mening, hvis vi... Nu tager jeg noget tangent. Sorry, 30 sekunder. Noget, der kan give mening, sådan rent teoretisk, det er, hvis man laver en dumbbell chest fly, som i sig selv er ringe, fordi man kommer... Den er kun udfordret i en forlænget stadie, så bliver den sådan ikke udfordret længere. Hvis man kombinerede den, og jeg har set det gjort før, med en wrist cuff og så kabel... Men kablet er sat højt op, så det vil sige, at når du rammer toppen, så danner overarm og kabel 90 grader. Så er der spænding på. Så kan du load den hårdt på grund af tyngdekraften i forlænget stadie, og du kan forkorte den hårdt i forkortet. Det er den komplette chest fly, det der. We have seen it, right? Lidt bøvlet. Ja, jeg, sådan, jeg skal ikke bede om det. Jeg skal ikke bede om det. Men det giver mening teoretisk. Jeg har set folk lave det. Og fred være med det. Jeg kigger bare på det, så tænker jeg... Men så sidder op, og så trækker kablet nedefra. Jamen. Og så bliver vinklen mellem overarm og kabel spids. Og men, så er den alligevel hårdest her. Ja. Men så tænker jeg, Daniel... De forstår ikke, hvordan styrkekoden fungerer. Nå, så når du ligger med dine... Nu ser jeg bare, hvis du lavede det setup, og du så måske stadig brugt 50'erne eller et eller andet. Mm. Hvis du taber den håndvægt der, ikke? Og så du har et kabel i armen med en wristbane på og et eller andet... Der bliver reddet en arm af, hvis du taber den håndvægt. Det fede er, at tænk, hvis man sprænger pækken. En ting er håndvægten, sprænger den, nu trækker kablet din arm af. Du kan bare se, hvordan tingene i sådan en flap herude her. Prøv at forestille ham der, der sad i incline benchen, som vi så for nylig, der sprang sin pæktager. Hvis han havde bundet sine hænder fast i et fucking kabelstak. Den havde bare lavet den der, hvad hedder det, den der gammeldags torturredskab. Hvor man bare bliver hængt op på et, ja. Ja. Altså, fordi det er jo faktisk et... Kunne du finde på at gøre det i et kabeltårn? Et bælte rundt om maven, kabel, der trækker bagfra, og så lave RDLs? Jeg kunne finde på mange ting. Du kan progressere kabel, du kan ikke progressere elastikken. Ja. Nu er vi ude i noget crazy shit. Ja. Ja. Det skal vi prøve. Jeg tror, det jeg var ved at sige med Kasim, det var, at han lavede mange finurlige ting, og folk tog det rigtig meget til sig og begyndte at gøre kun sådan noget. Og det synes jeg, det var lidt ærgerligt. Enig. Men på et tidspunkt, så skrev han, og det synes jeg var så befriende, og der blev jeg lidt fan af ham igen. Han glemmer nemlig at sige, husk på, at jeg har mit eget gym, og jeg går og leger med ting, også for at finde ud af, om vi skal bygge en fucking maskine til det. Det skrev han i en af bunden af posten, hvor jeg var sådan, hvor var det bare fucking dejligt, du skrev det der. Ja. Fordi nogle gange, så tror jeg, folk de bider sig så fast i, du er super nørd. Ja. Det du gør må være rigtigt. Det er det sikkert også. Men nu laver du kun det. Mm. Altså du har fjernet hele basisprogrammet, altså hele basistræningen. Og nu laver du bare underlige setups og sådan noget, og kører med meget lav load. Det gør, at du kan mærke det rigtig godt og sådan noget. Spar det. Ja, det tog virkelig overhånd på et tidspunkt, synes jeg. Enig. Hvad er din holdning, Morten, til sumo og konventionel? Det der med bred benstand. Hvis du for eksempel har klienter, der gerne vil lave dødløft og tegne baller, giver du dem så sumo dødløft lige nu? Hvis de gerne vil lave sumo dødløft, så gør jeg. Okay. Dødløft vil altid være meget præference eller mål. Bevidst i den forstand, at hvis de gerne vil have mest baller, jamen så vil jeg nok bare give dem en RDL. Mm. Hvis de ikke havde nogen præferencer for, hvilken dødløft det skulle være. Men hvis der kommer en ind, som er et jern til sumo dødløft, eller bare virkelig gerne vil lære det, teknikken eller whatever, så laver vi den, selvfølgelig. Ja, det giver mening. Det er så, for problemet ligger i, at det altid, snakken handler altid om, at man kun kan tage én øvelse. Ja, det er irriterende. Det er jo det, vi skal væk fra, ikke? Fordi altså, han kunne lave sumo der, så kunne det være, at han havde en dag, hvor han lavede en hack squat, og så kunne han lave RDL bagefter. Ja. Det er sådan, som om man kun må vælge én, hvor det er sådan, det er der ikke nogen, der gør. Der var de der beefs med, men sumo træner ikke ballerne, så hvorfor laver I den overhovedet? Hvor det er sådan, vi træner ikke kun fucking sumo dødløft. Lad nu være. Kan jo ikke sumo dødløft 10 sæt mandag og 10 sæt torsdag, og så er det min bentræning. Ja, det bliver så forsimplet nogle gange. Så, Ja, også hvis det er en øvelse, hvor der sker en hofteekstension, og du kan håndtere tung load,
så er der da en grad af balle. Er det lige så meget balle, som Hardhjæde? Nej. Men jeg laver også Hardhjæde. Mm-hmm. Så kan vi ikke lade være at snakke om det? Ja, præcis. Så og så nogle gange, og det tror jeg også, du har skrevet nogle opslag omkring, Daniel, det der med, at du har også nogle atleter, du har set, hvis baller er vokset meget med i koalition med, at deres sumo er blevet meget, meget stærk. Mm. Men også der er squat er blevet stærk. Og sådan, ja. Men det er jo igen, det er jo ikke kun sumoen, der er blevet stærk. Mm. De har jo lavet alt muligt andet. Sumo har været en øvelse. Måske har den været på en, måske har den været på to gange om ugen. Yeah. Men der har jo sandsynligvis været 10 øvelser til ben på en uge. Mm. Og to af de øvelser, der var sumo dødløft inden, og så var der 8 andre. Mm. Ikke? Jo, og det er også det, der er sjovt. Det er også det, altså du, de der observationer og anekdoter der, hvor jeg sådan, man ser nogle gange nogle ting, og så er man sådan, okay, det her det er anderledes, det er rigtig fedt at observere, men jeg kan nok ikke bruge det. Mm. Fordi jeg ser det også, altså jeg kan bruge mig selv som eksempel. Lige nu squatter jeg 3 gange om ugen. Hver gang jeg squatter meget frekvent, så vokser min glutes bare. Jeg kan bare se det, og det er sådan, lige nu RDL'er jeg knap nok. Det er sådan, good morning er knap nok. Det er sådan, jeg laver noget bistands RDL's lige nu. Men det er sådan, min glutes hver gang, at jeg squatter, så stikker det bare af. Det er ikke sådan for alle. Nej. Det er bare nice det er det. For mig. Det fungerer fint. Men, ja. Men så er der andre, hvor hvis jeg fik at vide, okay, den her persons svorende mål er at bygge baller, så har jeg sgu da ikke givet dem squat 3 gange om ugen. Nej. Det havde jeg for helvede ikke. Så har jeg valgt nogle andre øvelser. Jeg tænkte faktisk på noget her på min ferie. Det lyder super underligt. Men ligesom du siger, at dine baller bare vokser ved at lave squat. Det kunne være sjovt, hvis du kunne. Det virker til, at det er dine knæ, der ikke kan holde til hack-squatten. Mm. Men det kunne være sjovt at se, hvis du gav et år sådan virkelig intenst på en hack-squat. Ja. Hvor du virkelig bare... Og så se, hvad der skete med dine forlår. Ja. Det skal vi ikke se. Det bliver for voldsomt. Ja, det bliver voldsomt. Ja, altså helt vildt. Jeg så lige, hvad det hedder han, Nick Walker. Ja. Han er vanvittig. Jeg fik helt klaustrofobi af at se på hans ben. Så store var de. Se, hvor lidt han kan bøje hans ben, for hans læg og bagre går så tidligt på hinanden. Man, han kan ikke bøje benene, men han lavede den der half squat, eller hvad fanden det er, den der dårlige hack squat. V-squatten der. Ja, øj, hvad en ring. Den der lever squat, er det ikke den her? Den der kører også med sådan en pivot point. Ja, hvor du kan V-squat. Du kan V-squat, stå både med fronten i og den ryggen. Den stinker, den øvelse. Ja. No, anyways. Men det tænker jeg på ferien, at sådan, hvis du nu bare kunne finde en hack. Ja, det var sådan, pendulen. Ja, jeg elsker den. Men den er sindssyg. Den har jeg ikke. Vanvittig. Den der, den de har i. Ja. Vi har jo en i VB. Ja. Jeg synes virkelig, den er god. Men den her hack-squatten går hver gang i knæet. Mm. Altså, det er ligegyldigt, hvordan den står. Det er bare. Ja, det er meget sjovt, det der. Men hvad hedder du det? Men du laver ikke sådan. Jeg føler jo sådan en hack-squat pendulum er altså bare guld værd for forlovene. Helt sikkert. Virkelig. Mm. Jeg laver så safety bar squats. Der kan jeg bruge min quads en del. Der kan jeg godt bruge min quads en del. Men ja, det er rigtigt. Jeg har aldrig sådan prøvet den måde. Men det er altid, når jeg tænker på dig og bentræning, det er altid sådan, jeg skal ramme det hele. Altså, det er altid squats, dødløft varianter, split squat varianter. Okay, der er lige noget ham curl og noget leg extension. Der er også noget benpres. Men det er sådan aldrig... Det er faktisk det hele. Du rammer lige, og det er ikke fordelt ud på ugen, det er par gang. Ja. Så du får det hele. Ja. Når I troede, det var én træning. Det var én træning. Ja. Ah, nej, det var ikke ugen. Der var også der er noget, vi slet ikke kan snakke om, men det er også bare genetik. Mm. Som jeg føler er så meget, er så stor en spiller. Vi har snakket om det mange gange før også. Især glutes. Altså, hvor det er sådan, prøv at der er nogle powerlifter, der har gigantiske baller, og de laver kun 5 reps i squat og dødløft. Det handler om, hvordan de vokser osv. Det oprindelige spørgsmål er, hvorfor man ikke kan mærke ballerne, men genetikken spiller ind i forhold, ja, ikke i forhold til, hvordan man mærker. Jo, måske også, men måske nu snakker jeg bare ud fra ren vækst, ikke? Hvor vi har snakket om det mange gange før, det der med, at der er folk, der træner på papiret så stinkende dårligt. Ingenting er aligned, de kaster rundt med det. De er stadig større end 90% af mennesker. Hmm. Fordi deres genetik er så god, at de behøver ikke at træne perfekt. Så man kan så sige, hvis du nu havde ikke så god genetik, så ville du måske benefit af at træne, gå mere op i de her alignments og ting og sager. Så kunne du måske komme højere op af stigen, ikke? Det tror jeg rigtigt. Hvis du kigger på det, Sam Watt, så store glutes, han squatter og han dødløfter, han har gang imellem noget stifflægget, men altså han er jo, det er jo så super basic, ikke? Og han er jo faktisk, altså han laver jo ikke så meget BB-bentræning. Nej. Jeg synes, det er skønt at bruge sådan en som ham, og så er man sådan, ja, jeg ved godt, han er outlier, men vi kan bare ikke. Vi bliver også nødt til at kigge på dem. Jeg synes også, det der med, at man kun kigger på
standarden. Mm. Det er sådan, man bliver også nødt til at holde lidt øje med dem, der opnår ekstreme resultater. Meget. Fordi det er sådan, man kan jo ikke negligere, at han har gjort det naturligt. Hvis han gør det naturligt, så vil jeg gerne holde øje med det. Mm. Hvis det er den anden boldgade, så er det sådan, okay, nu så er der en del variabler nu. Jamen det er jo det. Det er der nogle variabler, normale mennesker ikke rigtig kan kontrollere. Ikke? Ja, men det der med, hvis en der opnår noget ekstraordinært naturligt, så kan jeg også sådan, okay, man skal bare lige have det med i mente. God pointe. Ja, helt vildt. Cool. Jeg tror, vi bliver nødt til at sige, at det var det for den her balleomgang. Vi fik opsummeret til dybden der, ikke? Jo, det synes jeg. Godt nok. Jeg synes, vi kom rigtig fint rundt på det i starten. Det er ligesom med hende pigen, der skulle køre tempo, ikke? Jo. Du får lige 5 minutter svar på dit spørgsmål, og så saver vi lige 45 minutters nørderi. Ja. Det er fedt det her. Jeg håber kraftigt, at Mikkel lige derude. Ikke en skid af det. Nej. Ja, jeg kunne godt lige på et tidspunkt, der stod du sådan og spjættede lidt med benene, der var sådan, nå, det kan jeg sgu da egentlig godt med. Ja, det du stod lige, det var faktisk et godt, ja, et meget tydeligt eksempel også. Altså hvis man bare står op normalt og peger tæerne lige ud og prøver at spænde sine baller så hårdt som muligt, så får du, hvis vi forestiller os skala 1-10, så får du måske en aktivering på 6. Hvis du roterer dem ud og har lidt grader på, så vil du ret hurtigt mærke, hvor meget nemmere det er at klemme ballerne sammen og få en 10'er. Det er bare lidt simpelt tip derude, hvis du lige skal have den der følelse uden load. Det er faktisk ja. Nu står de allesammen og squeezer deres baller. Nu står alle sådan derhjemme. Står måske og laver dansen. Ja, der kan du godt se. I kan også få en til at stikke en finger over, og så skal jeg satme se, I kan spænde 10 ud af 10, mand. Den er mikrofon, ikke? Pas nu på linsen. Pas nu på linsen derovre, ikke? Jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi I lyttede med. Jeg vil sige tusind tak til Comedy Zoo, for at vi måtte være her i dag. Fornøjelse. Husk, hvis I kunne tænke jer et godt grin, så gå ind på Comedy Zoos hjemmeside og se, hvornår de holder shows, og hvem der kommer optræder. Jeg vil sige af erfaring, både fra min fødselsdag, og for alle de andre gange, jeg har været inde, at det er næsten altid dem, man ikke kender, der er de sjoveste. Mm. Så hvis det er en aften, du tænker, jeg kender ikke nogen af dem her, så for helvede tag ind og se det. For det er ofte de sjoveste. Så synes man, har ingen forventninger. Nej, præcis. Men det er der så genialt, det er også, comedy club. Ja, og det er også ofte dem, der er bedst forberedt. Ja, de har jo noget virkelig at vise, ikke? Ja, fordi de gamle spillere i showet, de sådan... Jeg kører lidt på rutinen. Wingeren bare. De kommer også for at teste noget af. For eksempel, hvis de skal gøre klar til en ny special, så har de lige noget med, hvor de viser, ikke ved, kører holder den. Ja, præcis. Altså scenen forpligter, der har været mange legender deroppe. Ja. Ja. Nu 4 mere. Ja. Nå, jeg tror, jeg vil sige tusind tak, fordi I lyttede med, og vi ses i næste episode. Sådan, mand. Hey, 45 minutter før. Stærkt.